hvis du går derover og siger undskyld, så må du trykke på den der knap der. Er det rigtigt? Efter lang tids coronaborgfred, så er politikerne begyndt med at skændes igen. Derfor er jeg taget ind til Danmarks største børnehave for at redde trådene lidt ud. Den er jo ikke god, den her Rose. Tror du, Mogens synes, det er sjovt, at dig og dine venner fra Rød Stue går rundt og vælter ham? Drenge, hvad er det, jeg hører? Går I to rundt og taler grimt om dansk nye grønne skattereform? Den er jo dårlig. Du må gerne lege med Pernille, så længe I lover mig ikke lege med Sofie. Okay. Og må vælte andre. Jeg vil ikke have det. Skal vi blive enige om det? Det er godt. Uffe, vi to, vi havde en aftale om en ny politisk kultur. Så skal du ikke sidde her og gejle skanter fuldstændig op. Jamen, jeg synes, at Mette Frederiksen, hun kører det meget for sig selv. Jamen, ved du hvad, skal vi lige? Jeg tager en snak med Mette, ikke også? Mette F., husk nu lige, at de andre også kan have lov til at bestemme. Hvis Mette Frederiksen får lov til at bestemme den her gang, så kan du få lov til at bestemme næste gang. Men det kommer jo ikke til at ske. Nej, det er rigtigt nok. Altså, jeg skal lige forstå, skal du ind og kaste med mudder nu, Jakob? Ikke mudder, nej. Vi skal gøre det så ordentligt, vi kan. Kig mig i øjnene, når du taler. Jeg vil ikke have det derinde. Du skal ikke grine af mig. Nej. Hvis det er, at du kaster med mudder, så vil jeg også gerne have, at du går ud og vasker dine hænder op. Altså, jeg ved godt, det er en børnehave det her, men det er jo simpelthen ulækkert, at de kaster med alt det der mudder. Hvad er det, jeg ser her? Det er et billede. Ja, det er et billede, som gør Lotte Rod rigtig ked af det. Jeg ved godt, det er hårdt, at Pernille V. har taget alle dine venner og blevet den populære pige i klassen. Ja. Skal vi to ikke sidde og tegne lidt? Du kan tegne Mohammed, det ved jeg, det kan du rigtig, rigtig godt lide. Ja, det vil jeg gerne, det vil jeg gerne. Hvorfor er det, at ikke lader andre også komme til? Kan du sige undskyld? Jeg synes ikke, jeg har noget undskyld for. Kan du sige det? Jamen, jeg synes ikke, det er drilleri. Kan du sige det? Nej. Sige, jeg har talt med Mette T., altså Mette Thiesen, hun siger undskyld. Ved du hvad, Torsten Schack? Tør nu det sure fjæs af. Så jeg skal bare sige pyt. Grundlov. Jakob, kan Blå Stue ikke stoppe med at drille Rød Stue? Jeg ved godt, det er tarvligt, men altså, der er nogen, der fortjener det der. Så jeg tænker, Torsten Schack, hvis vi lige synger din yndlingssang, ja, så tror jeg faktisk, at det sure fjæs, det forsvinder helt af sig selv. Torsten Schack, Torsten Schack, Torsten Schack. Ej, Torsten Schack, Torsten Schack.